forvejen, så plejer jeg bare at plapre løs om det. Og når jeg skal prøve at beskrive, hvor glad jeg er for min søster og Richard, som der blev gift, hvor glad jeg er for Richard, der kom ind i vores liv, det er lige så svært, som Richard skal beskrive følelser over for Camilla, tror jeg. Så derfor tror jeg bare, at jeg synger en sang i stedet for.